Pik er godt. De siger, det er sundt. Luk fjernen, din fed pik. Jamen, se din patte og din dejlige våde skide. Og hold din kæft, indtil at du er klam og fed og skammer dig. Du bliver for klam til din top, så vær sød og fik dit spejl, inden det kaster op. Har sin lange stive pik dybt ind i dig. Så kan I sgu da selv fuck ud og knalde. Skal du have en rørstang her på skiden? Nej, det har jeg nok allerede. Så er nok heller ikke plads til hans lange stive pik. Altså, han er nemlig fra 87, og udover hans stive pik, kan du få 47 skamrustne løbehjul og 8 malesvinde, der hedder Bo. Det hedder nok ikke Bo, så prøv at skide dig selv i munden. .com. Man skal lukke kussen i og opføre sig som man er pil, ellers så folk ind ned. Sug pik på en abe, så bliver nok stiv. Hey, hvis man nu antog, at jeg var en smatso, og du var en varmsidig skamskede, hvad tror du så, der vil ske? Det eneste, der er en skam her, er din plastikpatte. Har du ikke nogen trusser på? For Tivoli er åben. Slik min fise! Så kommer jeg ind i din dejlige våde skede. Jeg vil have sex! Skal jeg have din dejlige patter? Du ligner en skuespillerinde. Ej, du har smilet! Ej, hvor du ulækker. Lort og tisse, mand. Ja, det er en god blanding. Tror du på kærlighed først blik? Hvis I gjorde, ville jeg nok bare gå forbi dig. Jeg har hørt, at sex slanker. Så skal du på halvårs langkur med Bo. Er du født med hemorrider? Hvad fanden er det? Er det ikke noget, hvor der er noget, der klør i numsen? Det ved jeg sgu da ikke, det var noget, jeg bare fandt på. Ja, det var det helt sikkert, du. Kom du over til mig, for jeg føler mig lidt tiltrukket af dig. Er du god til at spille guitar, siden du har streng på? Kan du se den? Ej, jeg hørte sangen Vi er røde og vi er hvide, og der, ikke også, ikke også. Og der var noget, jeg kom til at tænke over. Hvad? Vi kvinder, vi har det røde, og mændene har det hvide. Der er dit sexfixerede pikhoved. Er du nu sikker på, at jeg har et pikhoved, for på et pikhoved er der ikke hår? Hvor fuck i helvede vil du det fra? Tror du ikke, at jeg har set over 50 pikkemænd i mit liv? Du skulle da kun være sammen med Bo. Luk røv, hvad der er dit Bo, altså har du prøvet ham af, eller hvad? Kan vi ikke lige tage det på et andet tidspunkt? Luk, eller har du din? Det siger det sundt. Luk fjernen, din fed pik. Se din patter og din dejlige våde skede. Og hold din kæft. Indtil at du er klam og fed, og du skammer dig, og du bliver for klam til din top, så vær sød og fix det, før dit spejl kaster op. Han vil have sin lange stive pik dybt ind i dig. Så kan I sgu da selv fuck ud og knalde. Skal du have rørstang op i skeden? Ej, det har jeg nok allerede din sol. Så er det nok heller ikke plads til hans lange stive pik. Han er nemlig for 87 og ud af hans stive pik kan du få 47 skamrustne løbehjul og 8 malesvinde, der hedder Bo. Det hedder nok ikke Bo, så prøv at skide dig selv i munden på din kop. Man skal lukke kussen i og opføre sig som en pil, ellers så folk ind med. Hvis du pik på en abe, så bliver jeg nok stiv. Hey, hvis man nu antog, at jeg var en smatso, og du var en varmsidig skamskede, hvad tror du så, der vil ske? Det eneste, der er en skam her, er din plastikpatte. Har du ikke nogen trusser på, for Tivoli er åben? Slik min fise. Så kommer jeg ind i din dejlige våde skede. Jeg vil have sex. Skal jeg vil have din dejlige patter? Du ligner en skuespillerinde. Ej, du har smilet, eller? Ej, hvor du ulækker. Lortet tissemand. Ja, det er en god blanding. Tror du på kærlighed ved første blik? Hvis jeg gjorde, vil jeg nok bare gå forbi dig. Jeg har hørt, at sex slanger. Så skal du have et halvårs langkur med Bo. Er du født med hemorrider? Hvad fanden er det? Er det ikke noget, hvor der er noget, der klør i numsen? Det ved jeg sgu da ikke, det var bare noget, jeg fandt på. Ja, det var det helt sikkert, du. Kommer du over til mig, for jeg føler mig lidt tiltrukket af dig? Er du da god til at spille guitar, siden du har G-streng på? Kan man se den? Ej, jeg hørte sangen, vi er røde og vi er hvide, ikke? Og der var noget, jeg kom til at tænke på. Hvad? Vi kvinder, vi har det røde, og mændene har det hvide. Der er dit sexfixerede pikhoved. Er du nu sikker på, at jeg har et pikhoved? For på et pikhoved er der ikke hår. Hvor fuck i helvede vil du det fra? Tror du ikke, jeg har set over 50 pikkemænd i mit liv? Du skulle da kun være sammen med Bo. Luk nu rør med dig og dit Bo. Altså, har du prøvet ham af, eller hvad? Kan vi ikke lige sætte det på et andet tidspunkt? Har du? P.
Ikke godt? Nej. Ikke godt, de siger det sådan. Nej. Ikke godt. Vi tager det igen. 1, 2, 3. Der var lige. Vi skal bare lige sige det, ikke?